Mine sko er mørk. Så sidder vi bare lys på. Og dine sko, dem vil jeg have. På en bitte film. Okay, og dine. Den drejede. Se, jeg har på et ben. Det kan jeg også. Ja, nemlig. I'm watching you. Han kiggede ellers efter dig. Oh, fuck. Og mig. Nå, okay. Hvor er piger, der leger? Der skal vi se 200. Det skal vi på den her affald. Ja.